Halløj, velkommen til Elektroniktest. Endnu et produkt fra Trendnet. Denne her gang der er det deres wireless USB adapter. Og det er også en AC-model, som vi skal have testet. Så vi kan køre noget trådløs hastigheder og teste de her hastigheder også. Det der er med det her AC her, det er jo, at det er jo en noget højere standard hastighed i forhold til de gamle dongles, man kunne få en gang, og det her. Og derfor så er det jo lidt spændende at prøve at komme over og køre, fordi mere og mere bliver jo selvfølgelig trådløst. Men der er altså stadig nogle begrænsninger i hastighederne. Og her der er det så, at det kommer ind i billedet, at man skal til at bruge de her USB-dongles her, fordi det er ikke ret mange computere endnu, som der har det her AC indbygget her endnu. Skal jeg lige have pillet alt det her klister af. Det gør Trendnet jo rigtig meget ud af. Altid synes jeg, når vi modtager ting fra dem, at det er simpelthen pakket så godt ind det hele. Så det er faktisk næsten ikke til at få pakket ud. Sådan der. Sådan der. Donklen i sig selv er egentlig ikke så meget ved. Der er en VPS-knap på, kunne jeg forestille mig, en lille diode. Og det er USB 3.0, så vi har rigtig godt med hastighed imellem. Der igennem så har vi en MAC-adresse og et modelnummer hernede. Vi har også en driver CD og en manual. Det er simpelthen det, pakken består af her. Og i testen der vil der komme nogle hastighedsmålinger med den, og det her, som vi kan se, hvor hurtigt den er. Om den lever op til hastighederne. Tak fordi I kiggede med. Hej hej.